Stadig temmelig stærke, ikke? Siger Tampa. Ikke særlig stærke, heldigvis, siger Varm. Jeg tror nok, jeg kan løfte en bus eller to, hvis jeg virkelig prøver. Men ret meget mere kan jeg vist ikke klare. Jeg er også stærk.
siger Tam bare, ja da, siger far, og giver ham et godnat knus. Og på søndag kan vi tage på skovtur alle tre. Så kan vi rocke lidt ved nogle kampesten og røde stier, hvis der er faldet træer ned. Så er der